Hej du, velkommen til en ny video her fra mig. I dag skal vi simpelthen spille med Call of Duty igen, og det er bare rigtig fedt. Så skal vi se, om vi kan gøre det lidt bedre i dag, end sidste gang. Fordi der gik det ikke særlig godt. Ja, så nu prøver vi igen. Og se, hvordan det går den her gang. I dag har vi også fået vores Shiva, det er jeg faktisk rigtig glad for. Så nu ser vi, hvordan det går. Nej, det er skrald. Det kan være rapid fire. Sådan en kanin fra jer. Åh, jeg vil i dag. Og i dag der prøver jeg faktisk også at spille med en ny specialist. Det har jeg ikke glemt. Ja, det er første gang, jeg prøver den der specialist her. Jeg aner ikke, hvordan man bruger ham. Så tænkte jeg, det skulle lige prøve en video. Så vil vi se, hvor skrald jeg er med den. Så... Ah, sand. Så ramte mig lige i hovedet. Au. Der er jeg død. Jeg er død. Nej. Jeg er død. Jeg er død. Nej. Puff, så dør jeg. Hæ? Fuck. Han trætter i den der. Au. Jeg har ikke fået nogen situations, hvor jeg lige kan bruge den nu. Man burde ikke dø af at blive skudt sådan i knæet. Man burde bare blive... Og så bare falde ned på jorden. Det er ikke en lille spændende. Og sige, at man bliver kutine. Der kunne jeg bruge mig løs. Men det gjorde jeg ikke. Det var sådan lidt med traps. Det var brøl. Skal vi have glitzen første gang nu? Det skal vi da. What a nice. Jeg så ikke en skid. Jeg sigtede bare, og så var hun væk, og det var jeg kiggede bare tilbage ud. Jeg har ikke sigtet mere. Jeg spiller godt i den her bane, synes jeg selv, men så ligger jeg bare på sidste plads. Det er sådan noget, der mega træffes. Men jeg putter jo en putter. Nej. Den. Så. Ej! Jeg sidder bare sådan lige og tænker. Åh, det var fedt det der. Duf, så dør jeg bare. Det blev for træls. Jeg nødte lige at tænke, hold. Jeg er vildt til det der gift der. Ej, det er så ikke. Død! Good fight. Good fight, yes. Oh yes. Nå, jeg vil så sige tak, fordi I har set med i den her video her. Nu bliver det sådan en lidt kort video, fordi jeg har tænkt mig bare at optage et game ad gangen. Men jeg vil bare sige tak, fordi I har set med i den her video her. Husk at like og subscribe og del. Det vil være lækker, hvis I gør det. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med i den her video her. Og moin moin derovre.